Hej 8. D, og velkommen til den her lille video, som handler om udviklingen i Danmark og verden mellem 1915 og 1929. Grunden til, at jeg har lavet den her lille video, det er, fordi vi skal i gang med et nyt forløb i historie. Og som I ved, så har vi i efteråret arbejdet med perioden fra 1849 til 1915, hvor vi har arbejdet med demokrati og ligestilling. Nu skal vi til at arbejde med Danmark i 1930'erne og 1940'erne. Og senere på foråret, der skal vi arbejde med den kolde krig, og det bliver mere sådan et internationalt perspektiv. Men som I nok kan se, så er der sådan et lille hul her, og jeg kom til at tænke på, hvordan i himlens rigere lande skal de vide, hvad der er sket fra 1915 til 1929. Noget af det ved I sikkert godt, og noget af det har I måske haft med nogle af jeres gamle historielærere. Men nu får I lige sådan et hurtigt brush up på, hvad der sker i Danmark og verden i den her periode, sådan så vi er helt klar til at springe ind i 1929. Ja. Så vi skal kigge lidt på, hvad der sker i Danmark, og så skal vi kigge lidt på, hvad der sker i 3 andre lande, som ligesom har stor betydning for, hvad der sker i Danmark også, og det er Tyskland, USA og Rusland. Ja. Se, hvis vi starter med Tyskland, så var Første Verdenskrig, den var jo fra 1914 til 1918, og den taber Tyskland. De er i krig imod Frankrig og England og Rusland og USA. Og da Tyskland taber den her krig, så indgår man det, der hedder Versailles-traktaten, som er sådan en fredsaftale. Den er opkaldt efter et slot nede i Frankrig, hvor man ligesom mødtes og forhandlede. Og det var sådan de 4 store lande, det vil sige Frankrig, England, Italien og USA, som ligesom aftalte, hvad er det så, der skal ske. Og det blev en meget, meget hård fredsaftale for Tyskland, fordi at for det første, så mistede man nogle landområder. Se her blandt andet, man mistede Sønderjylland, det vender vi tilbage til. Og man mister også nogle landområder her til Frankrig og til Polen. Og så skal man betale en meget, meget stor krigsskadeerstatning. Altså man skal simpelthen betale rigtig mange penge til de lande, man har været i krig med, som erstatning for den her krig. Det betyder, at det går rigtig, rigtig dårligt i Tyskland her i 1920'erne. Der er blandt andet høj inflation. Det vil sige, at pengene de er meget, meget lidt værd. Som vi kan se her, så har vi nogle børn, der simpelthen leger med sådan nogle bunter af pengesedler, og det er sgu et rigtigt billede. Og der er rigtig høj arbejdsløshed i Tyskland. Og samtidig så smider man kejseren ud og indfører demokratiet, ligesom vi selv havde gjort i Danmark for 70 år før, så man får demokrati i Tyskland. Og så sker der jo det, som vi ved fra samfundsfag, at når tingene går rigtig dårligt i et land, så har folk tendens til at søge imod nogle lidt mere ekstreme holdninger. Og i Tyskland, der er det så nazismen, som især sådan kommer til, og som vokser i styrke i løbet af 20'erne, hvor at Hitler han begynder at rejse rundt og holde taler og samle en masse folk bag sig. USA, der går det rigtig godt. USA træder jo først ind i Første Verdenskrig i 1917 for ligesom at hjælpe franskmændene og englænderne med at slå tyskerne. Og det gør USA, fordi at de handler rigtig meget med Europa, så de er ikke særlig interesserede i, at der bliver ved med at være krig. De vil gerne have krigen den stopper, sådan så de kan komme til at handle lidt med dem igen. USA er ret toneangivende for Versailles-traktaten. Altså det er mere eller mindre USA og den amerikanske præsident Woodrow Wilson, som sådan bestemmer, hvad der skal stå i den her traktat, altså den her fredsaftale. I USA der er der kæmpe stor økonomisk vækst op igennem 1920'erne, altså industrialiseringen, den er simpelthen på sit højeste her. For eksempel så opfinder Henry Ford, vi kender Ford-bilerne, han opfinder det her samlebånd, som gør, at han kan masseproducere biler, hvilket gør biler meget mere billige, hvilket igen gør, at der er flere og flere, der får råd til for eksempel bil. Så forbruget det stiger, produktionen stiger, det går rigtig godt i den amerikanske økonomi, og det er ligesom her, at USA sådan for alvor etablerer sig som verdens største og vigtigste økonomi. En rolle, som USA jo så har haft i stort set 100 år. Nu kan man jo så diskutere, om det efterhånden er Kina, som er den største og vigtigste økonomi, men det er en anden snak. Så USA er rigtig vigtigt for, hvad der sker i Europa, fordi vi handler enormt meget med USA. Ja, her har vi en lille kurve, der viser, hvordan at økonomien i USA den ligesom går opad, og man kalder også 20'erne i USA for the roaring 20s, eller de brølende 20'er, fordi at der sker enormt meget positivt, og der er gang i kulturlivet, og der er gang i industrien. Så det går rigtig godt i USA. I Rusland, der er det sådan, at Rusland jo også er en del af Første Verdenskrig, og også er i krig med Tyskland. Men så i 1917, der er der revolution. Det vil sige, at man afsætter dem, der bestemmer, på en voldelig måde. Så ikke demokratisk. I Rusland, der har man haft det, der hedder en zar, som er det samme som en konge eller en kejser, altså en person, som arver magten.
Ham smider man ud, og så kommer der en fyr, der hedder Lenin. Han ser sådan her ud. Og Lenin, han er kommunist, og han er leder af det kommunistiske parti i Rusland. Og kommunisme, det er der sikkert nogen af jer, der har hørt om, men kommunisme, det er sådan en meget ekstrem form for socialisme, kan man næsten sige, hvor at alle skal have fuldstændig lige meget, og hvor staten bestemmer det hele. Det vil sige, at det er staten, der ejer fabrikkerne, og det er staten, der ejer alle arbejdspladserne, og det er staten, der mere eller mindre bestemmer alt, hvad der foregår. Og det var der nogen, der troede på dengang var en god idé. Det er der stadig nogen, der tror på. Det gør også, at Rusland ligesom bliver en del af det, der hedder Sovjetunionen, eller USSR, Union of Soviet Socialist Republics, eller Unionen af Sovjetiske Socialistrepublikker. Og det er sammen med en masse små lande, Estland, Letland, Litauen, Kazakhstan, Ukraine, Georgien, alle de her små lande, ikke? Så det er ligesom alt sammen en del af det, der hedder Sovjetunionen. Og Sovjetunionen er et ret vigtigt land for os, fordi at det jo både i 2. verdenskrig, men i virkeligheden også i den kolde krig, som vi skal arbejde med senere hen, er en af de helt store aktører. Og Sovjetunionen, den findes indtil 1991, hvor den bliver opløst, og hvor alle de her lande, de så opstår igen. Så Rusland og Sovjetunionen er altså, vi taler om det som det samme land. Det er ikke helt det samme land, men altså Rusland, som vi kan se det røde her, er jo klart det største land i Sovjetunionen, ikke? Eller den største del af Sovjetunionen. Så er der Danmark. Som vi jo ved fra efteråret, så gennemgår vi en periode fra 1849 til 1915, hvor Danmark bliver mere demokratisk. Vi får en grundlov, vi får et parlamentarisk system, og de store partier, Venstre, Konservative, Socialdemokratiet, de udvikler sig lige så langsomt i løbet af 1800-tallet og starten af 1900-tallet. Vi får også mere ligestilling. Vi har arbejdet både med bønderne, som ligesom laver andelsmejerier og begynder at kæmpe politisk igen. Partiet Venstre laver højskoler, så de kan blive uddannet. Vi har snakket om arbejderne, som laver fagforeninger og går i strejke og laver en overenskomst og forbedrer arbejdsvilkår. Og så har vi snakket om kvinderne, som ligesom på forskellige måder kæmper sig ud af den her meget fastlåste rolle, hvor at kvinden ligesom er mandens medhjælper. Og det kulminerer jo ved, at kvinderne får stemmeret i 1915. Så kan man sige, vejen til ligestilling, den er jo ikke slut for kvinderne i 1915. Der går jo endnu lang tid, før kvinderne de kommer på arbejdsmarkedet. Det gør de først i løbet af 1960'erne. Og man kan jo diskutere, om der stadigvæk er ligestilling mellem mænd og kvinder. Danmark er neutralt under 1. verdenskrig, det vil sige, at vi er ikke en del af krigen. Vi handler både med tyskerne og med englænderne, og det er sådan set rigtig smart, for det gør, at vi tjener en hel masse penge. Den største konsekvens af 1. verdenskrig for Danmark, den er nok i virkeligheden, at vi bliver genforenet med Sønderjylland. Det er jo sådan, at efter krigen i 1864, der mister Danmark Sønderjylland, eller det der hedder Slesvig, til Tyskland, fordi vi taber. Men efter 1. verdenskrig, så giver Versailles-traktaten, altså fredsaftalen her, den giver så mulighed for, at folkene nede i Sønderjylland, de kan få lov til at stemme på, om de vil høre til Tyskland eller Danmark. Og der bor jo en blanding af folk, der føler sig danske, og folk, der føler sig tyske. Og det ender så, som vi kan se her, med, at alle dem, der bor i de blå områder, der er der flertal for Danmark, og i de røde områder, der er der flertal for Tyskland. Og det vil sige, at grænsen mellem Danmark og Tyskland, den flytter simpelthen fra at have gået herop, og til at gå hernede. Og her ser vi kongen på sin hvide hest, kong Christian 10., som rider over den gamle grænse her, og bliver modtaget med jubel af sønderjyderne. Kongen han er faktisk rimelig utilfreds med, at vi ikke fik hele Slesvig, så han afsætter regeringen i 1920 og udløser faktisk det, der hedder påskekrisen. Fordi som vi ved, så må man jo i et parlamentarisk system, der må kongen jo ikke bare afsætte regeringen, der er det jo Folketinget, der bestemmer, hvem der skal være i regering. Og det gør faktisk, at der er nogle ret vilde demonstrationer, og at der er rigtig, rigtig mange, som gerne simpelthen vil af med kongen og vil af med kongehuset og have en præsident i stedet for. Så langt når vi ikke, men det er nok det tidspunkt i Danmarks historien, hvor kongen og kongehuset har været aller tættest på at blive afsat. Og hvad skete der så? Jamen det er i virkeligheden noget af det, vi skal arbejde med de næste par måneder. Med fokus på, hvad der sker her i Danmark, hvor der sker nogle ting politisk, og hvor Danmark jo bliver rodet ind i 2. verdenskrig. Og vi kigger selvfølgelig også ud i verden, hvor der sker noget ret vigtigt over i USA, krakket på Wall Street, som er noget af det første, vi skal arbejde med. Og vi skal følge lidt med i, hvad der sker med Hitler, og hvordan han kommer til magten. Og så efter 2. verdenskrig, der begynder man at finde ud af, at måske er det en god idé, at vi laver nogle aftaler og noget forpligtende samarbejde mellem verdens lande, så vi ikke ender i endnu en verdenskrig.
Så det var en lille forsmag på det kommende forløb, og en lille, hvad skal man sige, bro fra det gamle til det nye. Og så glæder jeg mig rigtig meget til, at vi skal i gang med historie igen. Det bliver mega fedt.